Halløj til YouTube. I dag vil vi spille lidt Warframe. Ja, så lad os komme i gang. Jeg spiller alene, for ham jeg plejer at spille med, han kunne ikke i dag. Men ja, jeg har købt lidt, så vi kan kun håbe det bliver godt. Eller ja, det bliver det jo. De er ikke særlig høje levels. Ja, hvad kan jeg sige? Det er grineren, hvis I vil at mig, så skriv ned i kommentaren. Jeg skal nok forsøge at se alle sammen. Men den her episode bliver kun 15 minutter. Måske længere. Det er an på, hvornår jeg har tid. Hvor lang tid jeg har det. Men ja. Indtil videre har jeg ikke rigtig noget at snakke om, for jeg og min ven, vi har kun lavet YouTube her i forgårs. Så vi kan kun håbe på, det bliver dejligt. Det bliver godt. Fuck. Men ja, jeg bruger som regel kun pistoler. For det er noget nemmere, synes jeg. Skal der for ikke se dem? Det pisser nederen. Det er mega nederen. Nej, lige der. Kom her, lille ven. Ja, headshot. Yes. Så tager vi lige min bue frem. Skal han bare dø. Jeg kan ikke ramme lige nu. Han er 69. Nej, 59. Dø. What? Dø. Hvor er den sidste? Jeg ved, de godt vil lege med mig. Dø. Det havde været mega nice, hvis jeg lige havde dræbt en der. Men ja, jeg forsøger bare at løbe igennem, så jeg har ikke så meget tid. Men nok efter den her bane her, så vil jeg slutte på den her episode. Hvem er det, der ringer? 2 sekunder. Det var ham den anden på min YouTube. Det er nok ikke særlig smart, hvis jeg ringer, hvis vi snakker sammen lige nu. Men ja, der er jo stort set ikke lige det så meget at snakke om. Vi kan håbe, eller jeg håber, at den her kanal, den bliver fed, og at der er mange, der kommer til at se. Og mange likes, abonnementer, ja, hvad man kalder det. Men som sagt, vi er 2-3 drenge, som der er inde på den her. Jeg er 14, næsten 15. Ham den anden, han er vist 13. Og den sidste, han er 16. Men det er nok kun os 3, som der kommer til at være med i videoer. Nogle gange kan vi være heldige at lige få et par gæster ind. Så vi kan jo kun håbe, at det bliver i dag, at der kommer mange ind. Oh fuck. Der var et hul. Så er det bare at løbe. Løb, helvede. Han er belastet. Skal jeg også til at åbne. Eller hack. Sådan. Så kører vi. Løb! Hvor fanden blå han af? Der.
I don't care. Oh, fuck. Det gælder stort set bare om at kunne løbe lige her. Og så er det bare lige at gemme sig. Slå dem, der kommer ihjel. Nå, der kommer ikke så mange. Så ja, det er bare lige at tage ham. Da. Sådan. Yay. Og ham der, ham kan jeg ikke lide. Men undskyld, hvis der bliver lidt stille. Jeg er ikke så god til at koncentrere mig og snakke på samme tid. Men jeg vil prøve at gøre mit bedste selvfølgelig. Men hvis jeg har nogle spil, som jeg gerne vil se nogle gameplays på, og noget i den stil, så bare sig til. Jeg skal nok gøre mit bedste og forsøge at få det og sådan lidt. Men ja. Det er stort set bare... fuck, man rammer en storm bare lige op i mig. Det er ulækkert. Så ret den lige godt ulækkert. Fuck! I'm hitting. Men jeg håber da ikke lyden er for høj, for jeg er skruet helt ned. Men ja, den her, jeg optager den en mandag. Jeg tror den kommer ud i morgen. Men jeg skal lige have en fra min klasse til at sende en intro til mig. Så ja, ellers vil det nok være lidt nederen. Bare sidde og se en film. Bare ikke en skid. Nederen. Så ramte jeg hullet. Yay. Nej. Yay, jeg kunne ramme. Nå, det lød ulækkert. Nå. Men jeg tror rent faktisk, at fuck, at den her snart er færdig. For vi mangler kun at slå en mand ihjel, og så en speciel mand selvfølgelig. Og når han er død, så skal vi finde sådan et specielt sted, hvor man skal løbe ind i. Det kender alle sammen nok, hvis de har spillet før. Et sted, hvor man løber ind for at have completed den. Fuck. Fuck. No. That was close. No. Hvordan fanden skal jeg kunne komme derop? Ham kan jeg sgu ikke rigtig lide. Hvor fanden står han overhovedet? Se, der løber nogen derop. Jeg kan prøve at slå dem ihjel. Der. Ja, jeg fik ham! Yay. Fuck. Det skete så bare ikke, det der. Men måske jeg skulle prøve at lade være at bruge så mange revives. Fuck. Jeg tror bare det kommer til at være lidt dumt i sidste ende. Men I don't care. Nå. Fuck. Det var lyst. Men ja, den eneste måde står til... Nej, jeg tog kraften også lige den forkerte linje. Så må jeg løbe den vej igen.
Men det her, det er startbanen i Septun, eller mener jeg. Ellers ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad startbyen til den her er. Eller hvad det her er. Men jeg ved i hvert fald, det startbyen, det er fra level 6 til 8. Så jeg mener, det er Septun. Jeg skal bare ramme de der, og så skal jeg lave den der. Ja, jeg kunne! Efter lang tid. Se, ham der er special. Åh, fuck. Wow. YOLO. Nå. Men ja. Så er det bare at fange ham. Han løber sikkert hernede lidt længere frem. Så han bare venter på, at jeg lyder at komme og slå ham ihjel. Men jeg og mine venner, vi har spillet det her et par gange, hvor vi har brugt et angreb, hvor man skubber ham bagud, hvor den så har stokket ham helt vildt. Så er vi blevet nødt til at starte banen og spillet og alt det der forfra. Så det var lidt nederen. Men ja, helvede. Se, du kan bare se, han er i eller I kan bare se, han er i level 8. Sådan, så er det bare over imod slutningen. Og det er den der vej. Så er det stort. Jeg vil tro, det bare er løb bagud. Tilbage. Men what? Er det ovenpå? Nedunder? Hvor er det? Nå. Men nu skal der bare lige hackes. Så bagefter tror jeg nok, at jeg måske ringer til ham, den anden, som der også spiller. Wow, der var mange. Der var rigtig mange. Så er det bare ned her. Over her, op her. Ind der. Og så tror jeg, det ligger inde bag. Lidt længere endnu så. Drej her. Og der ligger det. Wow. Da. Skal vi lige se, hvor lang episoden er blevet. 13 minutter. That shot. Nå, men det må nok være det, så vi ses YouTube. I må hygge jer det, så ses.